På en skala fra 1 til 10, hvor meget stress vil du sige, der er i boden lige nu? 5,5. Jeg har slået mit hoved i dag, så jeg føler mig sådan lidt mærkeligt. Hvad så, Markus? Det skal vi nok klare. Så er der skiltemaling her på dyreskuepladsen. På en skala fra 1 til 10, hvor meget stress vil du sige, der er i boden lige nu? 5,5. Jeg har slået mit hoved i dag, så jeg føler mig sådan lidt mærkeligt. Hvad siger du, Mads Lassen? Den ligger nok på en 3'er. Jeg er ikke så stresset. Jeg tror, det er meget godt, at der er nogen, der er stresset, så der er nogen, der ikke er. Vi har et velfungerende køkken og mad. Halvanden dag, så vi skal åbne om 4 timer. Så det er safe. Jeg har aldrig set dig arbejde så hurtigt, Kim, nogensinde. Hey, Sini! Så skal vi have dressinger på sutteflaske. Jeg har 2 trakte med. På quinoa, det har jeg gjort, og mixes med det der svampelag. Kimchi token, vi skal have skåret det der brød. Philip, hvordan går det egentlig? Det er okay nu, og jeg har dummet mit hoved ind i bilen, så jeg er sådan lidt sved. Du har fået hjernerystelse eller hvad? Jeg er på vej. Let's go. Jeg er lige bag dig med en bænk. Der er jo event om 2 timer. Den uendelige kartoffelmad. Minutter til åbning, drenge. Stop Ja, dig tak. selv. Stop dig selv. Er du okay? Ja, okay. Så kører vi. Velkommen indenfor. Alright guys, velkommen til første dag. Tak. Nu kører vi om 10 minutter, så åbner klassen her, og så skal vi være klar. Det skal nok gå rigtig godt. Er der nogen af jer, der har set The Bear? Okay, vi kunne godt tænke os sådan en lidt militant, men fredelig stemning herinde. Jo, det mener jeg, hvor man siger ja tak til hinanden, og man opfører sig ordentligt, og man hører efter, hvad der bliver sagt. Husk ikke noget med at putte fingre i næsen eller sådan noget, der er dumt. Det er renlighed og hygiejne overfor alt. Og en gang imellem, så vasker I også lige fingre herhenne. Jeg ser hellere, at I vasker jeres fingre en gang imellem, end at I bare tager plastikhandsker på. Vi har et kampråb, hvor hver team, så råber jeg for eksempel One Dream, så er det jeres opgave at råbe One Team, rød grød with cream. Okay? Og det gør vi for at bevare en fælles ånd her. 1 minut til festivalspladsen åbner her i anno 2024. Solen skinner, Jones har fødselsdag. Tyler har aflyst. Vi er i gang med at sætte op til den uendelige kartoffelmad, som er andet års succes. Sidste år lavede vi verdens længste tangsalat, og i år laver vi altså denne her slange, der spiser sig selv
i kartoffelmad. Vi skal lave en punch af selleri og brøndkarse. Vi har fået lavet noget ultra lækker snaps, som vores homies fra Nordisk Brænderi. Akvavit på dille og agurk, Nordisk Brænderi, Fjerritslev, Nordjylland. Vores gode ven har brygget det her. Kasse backup under bordet, eller hvad? Velkommen til Bakke det Busk er åben. Hvad har du lyst til? Jeg vil rigtig gerne bestille kimchi toast. Kimchi toast, det har vi ikke. Vi har kalkunbryst. Ej, det er for sjov. Kimchi toast is on the way. Herinde. Nummer 8, en kimchi toast. Værsgo, velkommen. One dream! One team with dream! Hej. Hermed åbner arrangementet på Foodies navn. Den uendelige kartoffelmad. Velkommen indenfor. Vi siger go to Cedar, appetit og Olli. Kom indenfor! Velkommen til den uendelige kartoffelmad. Jeg er den uheldige kartoffel. Velkommen. Karl Meyer, Karl med kartoflen over dem alle. Hvilken festival fejrer kartoffel med en årlig kartoffelræs? Svaret? Forkert. Hvad er kartoflen officielt klassificeret som? En tuba? Nej, det er forkert. Ja, hvad er rigtigt? Rigtig smukt. Og vi har de bedste hjælpere i de flotteste trøjer. Det går pisse godt, altså. Ja, det har været sjovt. Vi hygger. Og vi laver helt vildt meget mad og sådan noget. Og vi har Nordeuropas bedste akvavit. Anders Bilgram. Den er lavet på dild og agurkevand. Anders Bilgram. Anders. Jeg skriver lige en hurtig kartoffelsang. Det skal eddermame gå hurtigt. Det der er problemet, der er ikke noget, der rimer på kartoffel. McNuffle. Måske det er det, sangen skal handle om. Hej så, velkommen til den uendelige kartoffelmad. Har du købt billet? Perfekt, jeg kigger lige her. Er det Søren? Kom indenfor, Søren, lad os kigge på det. Jeg skal lige med Aptin her. Aptin, vi har en etter. Kartoffel! Du er vor bedste ven i fjor. Sæt dig i retterne, nu er altså kært. Kartoffel! Du er vor guld, fra køkken til bord. Yeah! Kartoffel! Du gør os fuld. Tak til kartoflen lever. Busken lever. Food is now.